Velkommen til den 9. december 2014. Det her, det er det mest overkillede sted, jeg nogensinde har været i Minecraft. Er I klar til at se det kill shit? Det der, mine damer og herrer, det er bare perfekt, ikke også? Er det ikke bare perfekt? Lad nu være. Nå, rigtig hjælp, velkommen til dem. Det er, jeg er Christicum.dk, og i dag der spiller vi noget mere Minecraft. Det er bare perfekt jo, ikke? Bare perfekt jo. Og vi mangler selvfølgelig stadigvæk en ho. Fuldført. Nailed that. Nå. Men i den her episode, der skal vi sådan set lave videre på huset. Sådan set. Og vi skal have... Jeg har stadig ikke, som I kan se... Jeg har stadig ikke fået den nye HD Ultra B1 Optifine Mode, og jeg ved ikke helt, om det er derfor, at jeg ikke kan se, at det her det er et panorama-vindue. Og det ødelægger sådan lidt panorama-vinduet, fordi jeg vil gerne have et helt stort vindue, og det kan man kun gøre med Optifine Moden, og det er sådan lidt lort. Så jeg ved ikke, om det er på grund af, at jeg har den forkerte Optifine installeret, eller hvad det er. Så hvis der er folk, der ved det, så må jeg gerne skrive det i kommentarerne, fordi jeg er ikke 100% sikker på det derfor. Men jeg er jo totalt noob, så det er jo sådan lidt lige meget egentlig. Kan vi... Nej, jeg tør ikke engang. Men vi skal have noget af det her træ her. Det kan jeg se, det har vokset, mens vi ikke har været online i de seneste par dage. Det er bare awesomeness. Og derfor jeg tænker, hvad har du gjort med dit Razer Kraken Pro headset? Og hvad er det, du lytter med lige nu? Jeg lytter, eller I hører sådan set med mine to høretelefoner, det er flot. Mine to højtalere fra Logitech. Og det går faktisk rimelig fedt. Det er pisse fedt. Pisse snap fedt, ikke? Og det er awesomt. Jeg kan også bare lige for at gøre sådan her. Og gøre sådan her. Så tror jeg faktisk godt, I kan høre det. Lad det skønne. I kan godt høre det nu. Jeg er 100% sikker på, at I kan høre det. Ja, I kan sagtens høre det. Men og det er awesomt. Og... Det er den 9. december, men vi er snart over den... Vi er faktisk... Allerede i går var den faktisk over den... Tredje halvdel over... Hvad hedder det? Det er faktisk snart jul, og det er awesome. Så det er awesome, og det er pisse nælte. Og det er snart ved at blive mørkt, og jeg hader, når det er ved at blive mørkt. Så jeg kan faktisk ikke nå at lave noget pisse, det er pisse. Altså, nej! Jeg tror lige, det var en... fucking creeper der igen, man. Så jeg sprunget med luften ned. Jeg eksploderer af liderlighed. Min pikkehår. Lad nu være! Nu holder det der. Nej, der ikke er det der, altså nej. Sådan der. Og så væk med det her lort. Gå væk! Gå væk! Ej, nu er det ved at blive mørkt. Jeg hader, når det er ved at blive mørkt. Spawnede der ikke lige et fort derovre, men der var det bare mig, der fuldstændig væk. Nå. Kan vi lige nå at sådan de her saplings op her, og måske bare lige plante et nyt? Drop them. Uha. Hvis der er nogen, der tænker over, at hvor det der uha er fra, så er det på grund af, at der er en... der hedder Nico over vores skole, og han er den sygeste til at sige det der Og det er derfor, jeg flikker og griner hele tiden, når han siger det. Han tabte det der pisse til mig i dag. Og hver gang han siger det, så er det bare sådan noget Når det der dybe stemme, han har, det er så pisse fedt. Det var awesome. Og det er, han tænker, hvad er det, der er så sjovt ved det der? Altså, jeg kan kraftigt ikke se det, men det er den der dybe stemme. Og ja, han kan ikke se sjov i det selv. Han tænker på det der Totalt fucked. Og det er på grund af, at vi har det der med, at vi havde nogle papirer, som vi skulle ordne for en lærer. Og det gjorde vi så. Og der det var for nogle børn, der lavede et eller andet med en ged. Eller, nej, det var faktisk et får, undskyld. Og der stod ikke bare med... Der stod bare... Totalt fucked der. Jeg tænker... Det var sådan her. Det er virkelig fucked up det der.
Men I vil selv fake over det, hvis I har set den gedde der, eller det får der. Det var virkelig, virkelig awesome. Det er det mest grineste får jeg nogensinde har set. Altså, virkelig. My bukserne in the heart. Sådan der. Har vi overhovedet brug for mere af det her egentlig, jeg tænker sådan lidt. Åh jo, det har vi sådan set ikke rigtig plantet endnu. Niggeren. Og der. Nej, jeg tænker sådan, at vi nok er nej! Vi er nok nødt til lige at se, om hvad vi egentlig mangler, før vi vil lave det her big, eller bitch route her til at være fuldstændig bitch planks. Which you know what I mean. Vi skal have det op. Og jeg tænker sådan, at der er muligt lort her i vejen, så det skal alligevel falde. Tror lige. Jeg er hunderad nu for bitchwood, som jeg kalder det nu, og små græsstrå, fordi det ligner bare fuldstændig. Altså bitchwooden, det ligner ja, hvad hedder det, det ligner, hvad hedder det, skeletton. Og de der, som der er bag i, jeg ved ikke om I kan helt se de store der om bag i. Jeg håber i hvert fald, I godt kan lide det. Det der står her, det jeg lige banket på, det er det om bag i ved grænstræerne. Jeg kan også lige gå derover, hvis der er noget her ved siden af. Det er der ikke. Det der, det ligner utrolig meget creeper, hvis man står for lang afstand. What the fuck is this? Nå, det er den der jeg ved ikke helt om den er. Altså der er folk, der tænker, okay, hvad er det der? Det er bare sådan en lille bitchwood. Lad nu! Hold! Vi skal jo det op på en eller anden mærkelig måde. Nå, men så er nødt til at smadre det her. Fuck that shit, nigger. Sådan der. Og så skal den faktisk, den skal så længere. Ja, det er sådan noget til lige at... Ja, fuck det. Vi gør sådan her. Whee! Nej. Var det ikke her eller andet? Hold! Virkelig! Nu holder det her. Nu holder det. Nu holder det. Nu holder det. Jeg vil virkelig ikke. Nej, men altså nej. Hvorfor sker det her? Jeg magter det ikke. Kræft nej altså. Okay. Nu croucher jeg lige stille. Okay, det er der. Fint nok. Godt. Og så er der ikke flere steder her. Der faktisk er her. Det er flot, ikke? Tag flot. Og jeg mangler en her. Nej, det gør sgu ikke. Der skal det faktisk have været en... Jeg ved ikke. Det må jeg lige finde ud af på et andet tidspunkt. Sådan der. Og så tager vi det i makroen. Fuck that shit nu. Okay, den skal faktisk være derovre. Så det skal faktisk være en træstolpe derovre i hjørnet, hvor vi var. Oh shit. Nå, men det var da... Det gik da hurtigt, så lad os lige komme ned igen her. Og der er lige noget mere bitchroot. Det er sådan en sapling i stedet for. Godt så. Og så tager vi lige det her og smadrer det her fuldstændig. Som en eller anden syg, gråhåret fuck eller noget eller det. Men det kører faktisk rigtig godt på min YouTube channel. Ja, det er YouTube kanal. Og det er awesome. Jeg kan godt lide det. Det er awesome. Det er fucked up altså. Jeg kan godt lide det. Det er awesome. Det går så. Det er ikke fordi det går så stærkt. Men... Igen, 2 subs mere, og de kommer ind i mine, skal vi se. Det er ikke fordi, jeg prøver at få subscribers til at bare subscribe, bare for at de kan være med i min video med, at men de kan få sådan et lille shoutout. Ej, de, men hvis der er folk, der synes, at det er sjovt, det jeg laver, og i både grund synes, det er grineren, og det er funny, og det er sjovt, altså, what the fuck, så kan jeg godt forstå, at de subscribers. Men der er folk, der bare har subscribet til en, der bare synes, at det er okay, jeg vil gerne have en shoutout video, så min kanal meget bedre kan blive set og sådan noget, så... Det er sgu ikke. Men der er noget med legit subscribers, ikke? Altså folk, der godt kan lide mit shit, som jeg lægger ud og sådan noget, det er awesome, det, ikke? Det kunne godt gå med til, det kan jeg godt lide.
Hvor meget går den her op? Den er 2. Der er en endemand derovre jo. Jeg kigger ikke på dig. Jeg kigger ned af dig. Jeg så ikke på den, vel? Uhatte. What the fuck are you? Nej, du må ikke spørge mig. Nej, run for it, run, sej like a fucker, sej like a fucker. Nej. Hvor er den der fucker der henne? Uha. Hallo? Somebody here. Altså, hallo? Det er nok for fisken. Det var nok en rømme. Det tror jeg sgu gerne have en rømme, så det må da. Nå, lad os lige komme herover for... Jeg er hardcore, og jeg vil ikke dø til en fucking enderman, som jeg bare står og glod på, altså... Kraftigt ser noget galt i, altså... Altså, vil I ikke have, at hvis der er en pige, der lige pludselig står og glor på en... Selvfølgelig virker det lidt awkward, at hun gør det, men altså... Vil I ikke blive en lille smule mere sådan, hej hej, altså... Vil I ikke rigtig gerne, altså... Ja, okay. You know what I mean. Men altså, er det ikke måske en lille smule sjovt, at de måske bare kigger på en? Altså, jeg har ikke noget imod det. Altså, hvis der var en pige, der stod og glod på mig sådan der, ikke? Så ville jeg få det fuldstændig ondt. I øjnene. Og stå sådan der. Hvis jeg var hende. Altså, det ved jeg. Men hvis hun gjorde det mod mig... Så ved jeg sgu ikke, hvordan jeg ville have reageret. Jeg ville tænke... Hej, hvorfor står du og glor på mig på den måde der? Jeg tænker sådan lidt. Er du ude på at fuck mig selv op, altså jeg står og glor på den måde der? Jeg tænker sådan lidt. Nej. Jeg tænker fuldstændig fuck. Og jeg tænker shit. Og de tænker lige pludselig. No. Jeg kan ikke huske om I huskede den video som jeg lavede med 172 HD Display. Jeg kan ikke huske hvad det var for en episode det var. Fucking chok jeg fik, mand. Bare på grund af fucking får. Fuck, det var gusten, mand. Den sagde, hello? Is you working here? Yes, I do, fucker. So don't fuck with it up, man. Okay, det passer lige med 5, og vi falder lige der pis. Oho! Nej, jeg kan ikke huske, om I kan huske den episode, jeg lavede med 172-videoen. Med at, eller 172 HD Let's Playen. Hvor jeg bare fuldstændig snakkede random, ligesom, jeg prøvede at efterligne den video, som Benny One har lavet. Hvor han pludselig bare snakkede, nå okay, er du på drugs? Ja, yeah, jeg er fuldstændig ved på drugs. Nå okay, er I det også? Ja, yeah. Fuldstændig. Nå okay, hvorfor? Ja, det ved jeg sgu ikke, jeg er pissefuld. Nå, er jeg også pissefuld? Ja, yeah. Fuldstændig udskid. Nå okay, hvad er udskid? Ja, nu skal du høre, ikke? Hvis man går på toilettet og sådan noget, så finder du ud af det, ikke? Finder rigtig ud af det. Nå okay. Ja, yeah. Det lyder da bare pissefedt. Ja, yeah. Snilte, du er gylpe. Hvad er det for noget, du prøver at forsætte mig? Ja, yeah, men altså... Jeg prøver at fortælle dig, at episoden faktisk stopper her, fordi det må komme hver kvart år, ikke? Nå, okay. Fuck. Men i hvert fald, så vil jeg tage med. Jeg ved godt, der er en... Det ved jeg faktisk ikke. Der er 5 minutter før, at vi fandt et par stop, men... Der er sgu ikke rigtig andet at lave lige pt, fordi man er sådan set, oh, shut the fuck it. Man er sådan set en lille smule af det her med huset mæssigt, men det synes jeg bare lige bare venter med i næste episode, fordi der skal være noget rigtig mange ting, og lige pt, så har jeg sgu ikke rigtig ressourcer til det. Og ja, og hvorfor den kun var i kvart over, fordi at, you know, jeg skal nå at drille upload og sådan noget, ikke, så det er veldig nice, og nu bliver det, kræfter mig snart også nat, og jeg magter det ikke, så nu vil jeg sige fuck that shit, og så vil jeg gå i seng, og
Ja, det er stort set det. Så jeg vil starte til smager fra. Jeg er i hvert fald Christian.dk. Husk at dele og like, og subscribe, hvis du vil til det. Og rigtig glædelig, skulle til at sige 18. december. Men 9. december. Og vi ses. Og glædelig jul. The fuck? Vi ses. Hej hej.